du Maximus. Ej, nu gjorde du det igen, Musen Metermål. Det er jo mig, der altid siger, du Metermål. Jamen, det ved jeg godt. Jeg vil bare rigtig gerne høre, hvordan er det gået hen i skolen i dag? Jamen, det er jo gået rigtig godt. Det var rigtig rart at være derovre, fordi så kunne man lege med alle de nye venner. Og vi lærte rigtig mange ting. Og så sang vi den der sang, nu er timen til enden. Skulle vi ikke tage og synge den? Jo, det synes jeg er en god idé. Kom, og dig der kigger med derude, du kan jo også synge med. Nu er timen til ende, og fra skole vi går. Hvad vi lærte derhenne, skal vi nok huske på. Hvad vi lærte herhenne, hvad vi hørte og så, det fortæller vi hjemme, mor de alt hører må. Vi har skrevet så meget, vi har regnet med flid. Vi har sunget og leget, hver gang vi havde tid. Så farvel da små piger og små drenge, farvel. Vi ses jo i morgen, når vi møder igen. Men det varer ej længe, før vi ses her igen. Nu farvel da små drenge, I små piger, farvel. Når jeg skal over vejen, går jeg pænt, jeg er stor. Og jeg venter med lejen, jeg går straks hjem til mor. I Musen Metermål, det er bare så hyggeligt, når vi synger sammen. Tak, det er da glad for, du synes. Jamen det er det, fordi der er så mange gode, sjove sange, og det er bare så hyggeligt at være sammen på den måde. Ja, det synes jeg også. Synes du også, det er dig, der kigger med derude? Synger du med? Det vil du gerne have. Og du må også gerne give os et like, det vil vi blive rigtig glade for. Nå, men vi ses snart igen. Kan du have det godt, indtil vi ses. Hej hej!